daglige, der lider vi noget under, at grønlændere tit udbliver fra deres arbejde. Men der er ikke nogen konflikt som sådan, det kan man ikke tale om, eller nogen diskrimination. Jeg synes, det er et mærkeligt folkeferie. Det er ikke nemt at tage et naturfolk og sætte pludselig ind sammen med civiliseret folkeferie. Men hvorfor synes du, det er et mærkeligt folkeferie? Jo, det, jeg synes, det, de gør nøjagtigt, som det passer. Og det er jo ikke sådan nemt at tage nogle af få grønlændere og sætte til at arbejde. Allasak. Allasangilak. Nummer 12. Prøv at gentage Omiarsuak. Principielt kommer alle udsendte på et 8-dages kursus, hvor de bliver introduceret i de særlige grønlandske forhold. 8 dage. Søger man til et uland, har man 10 ugers forberedelse. Til gengæld fik de udsendte udleveret en par lører, så man på det lokale sprog kunne sige sætninger som Roma i land, træk flasken op, vask dig. Et klima af opbrud og usikkerhed. Kryolitlejerne var tømte, men der var uran i Kvanefjeldet, der blev udvundet bly af Umanaks sorte engel, og man havde håbet om at finde olie. Men også frygten for gonoré, for alkoholisme og for ungdomskriminalitet, svøber importeret fra Danmark. I dette ustadige værdige dannedes de første rent grønlandske partier. Ønsket om selvstyre lød stærkere fra de stilfærdige mennesker deroppe, og vi hernede skulle lære, at Godthåb hedder Nuuk. Man skal flytte hovedvægten i beslutningerne fra Danmark til Grønland. Det er det, der skal ske. Om det så resulterer i selvstyre eller ikke, det må være underordnet, bare det sker til grønlandernes er det bedste. Men da man byggede det her fabrikker, industrier, så stod jo grønlænderne bare udenfor og kiggede. Ja, vi har ikke været med til at bygge det. Og i det øjeblik, at beslutningsprocessen bliver lagt i grønlandske hænder, så tror jeg, at der vil komme mange skjulte kræfter frem. Unægteligt spring i tid, tanke og stil fra den gang i århundredets vår, da Peter Frøken og Knud Rasmussen oprettede en handelsstation på polareskimoernes gamle fangstplads Thule. Knud Rasmussen fra Jakobshavn, deres egen grønlandske dansker. Han kunne få gletsjere og pigehjerter til at smelte. Og så frem til 1956. Amerikanerne kommer til Thule. ...200 fangerfamilier i Grønlands nordligste bysamfund blev tvangsforflyttet af den kolde krig. Verdens største radarstation. Hver af skærmene var på størrelse med en fodboldbane. Jeg besøgte det månebaseagtige anlæg i 1957. En amerikansk major sagde, hvis russerne sender en flyvende kuffert 300 meter over Moskva, kan vi aflæse det her. Det elektroniske varslingssystem mod raketter blev stadig mere avanceret. I 60'erne anlagde amerikanerne endnu 4 radarstationer. For første gang hørte man grønlandske protester. Men radaringeniørerne sejrede over sælfangerne. We have no morale problems. We have plenty of recreational things on the base, such as a brand new gymnasium that's just been built. We have the usual radio and TV and movies and entertainment, USO shows and so on. So we managed to keep quite busy in our off-duty time. Det amerikanske fremmedelement var langt større end det danske, 12.000 mand. Mindre fraternisering, større forskellighed. I 1968 ramtes både den nye verden og den gamle af et chok,
da et amerikansk B-52 militærfly med 4 brintbomber ombord styrtede ned og knustes tæt ved Thule Lufthavn. Vi synes, at den ulykke rummer meget alvorlige perspektiver. For det første principielle perspektiver om den danske atompolitik bliver respekteret, og dernæst selvfølgelig perspektiver i retning af, at der skabes uro i den grønlandske befolkning. En officiel dansk undersøgelseskommission blev sendt op og kunne konstatere, at katastrofens omfang var mindre, end man havde kunnet frygte. Men i 4 måneder var amerikanere, danskere og grønlændere indespærret i en radioaktiv farezone. Opinionen krævede, at det inficerede område blev renset. Og amerikanerne måtte, bogstaveligt talt, skære skorpen af indlandsisen, anbringe den i containere og transportere det hele tilbage til det land, der havde forvoldt skaden. Et meget lille folk på en meget stor ø i klemme mellem 2 kulturer, men også i færd med at finde deres egen identitet. I sommeren 1960 foretog Carl Bjarnhof en rejse til et par mindre danske øer. Hans første visit gjaldt Fanø, hvor fru statsminister Viggo Kampmann, som man sagde, serverede. Værsgo. Tak. Har lidt. Og læsk jer på og lidt at ryge på. Tak skal de have. Efter H.C. Hansens død stod finansministeren pludselig som regeringschef, en åndsaristokratisk embedsmandstype, der kun havde været kort i politik. Og herfra, fra Sønderho, regeres altså land og rige. Det kan man måske sige, når statsministeren holder ferie herovre. I fagforeningskredse knurrede man lidt over at have en kantpolit ved roret. Men trekanten med Socialdemokrater, Radikale og Retsforbundet i flertalsregeringen holdt. Og Danmark var, som Kampmann udtrykte det, kommet ind i den gode cirkel. 60'erne tegnede til at blive noget sikrere og rigere end 30'erne. I dag der er forholdene jo noget anderledes. I hvert fald så har vi jo ikke den arbejdsløshed rundt omkring i verden, og det må vi være taknemmelige for. Særligt synes jeg, når man, som man så ofte gør, taler om de vanskeligheder, der følger med at have fuld beskæftigelse, at der glemmer man en gang imellem,
hvilken lykke det trods alt er, at der nu arbejder til alle hænder. De væsentligste problemer for os her i 60'erne, det er at komme det skridt videre, at alle, ikke alene alle får adgang til en uddannelse, men også at alle virkelig får deltagelse i en uddannelse. Nu kan jeg godt mærke, at hvis jeg spørger lidt mere, så får jeg at vide, hvad dato valget kommer. Ja, det kunne du tænke dig. Fra Fanø drog fjernsynets interviewer til Ringe på Fyn til oppositionslederen, venstrehøvdingen Erik Eriksen. Så længe de kommer lige over for kampen. Så det kan være, det bliver anderledes. Han sagde ikke noget. Han sagde ikke noget, men han er en klog mand. At det bliver anderledes. Han er en klog. Jeg tror, han er tilfreds med status quo. Ja, det vil jeg også tro, han er. Ellers skulle han også være en skurk. Erik Eriksen havde mindre grund til at være tilfreds med status quo. Han kunne være blevet chef for en ren venstre regering i 57. Hvorfor greb han ikke magten? Om jeg havde dannet en mindretalsregering af venstre alene, så havde jeg ikke kunnet få den magt, der var fornyden for at gøre arbejde på Rigsdagen på en måde, så jeg kunne være tjent med det. De vil ikke blive forbavset, Erik Eriksen, hvis jeg lige visker dem ordet partidisciplinen i øret. Jeg vil blive mere forbavset, Bjarne, og hvis ikke de havde gjort det jo da. Og jeg tror, de ved, hvad jeg tænker ja, på. Så. Ja, det ved jeg. Og jeg er faktisk glad for at få lov til at sige, at jeg tror ikke, der er partidisciplin i den forstand noget sted. Vi har, det der tænkes på, det er altså forbindelsen med Thorkild Christensen, der trådte ud af Venstres gruppe. Folket elskede denne asketiske økonomiprofessor, når han i rette satte os for at leve over evne. Der fortalte med deres sparekasse om en ordning, hvor de sparer op til et eller andet, som de gerne vil opnå. Derved hjælper de samfundet, og de opnår selv at få noget, som de ikke ville få, hvis pengene dryssede væk fra år til år. Torkild Livrem krævede besparelser, hvor andre ville give skattelettelser. I 1959 havde han så mange gange stemt mod Venstre og Konservative, at Erik Eriksen gav sin gamle finansminister sparket. Han røg helt til Paris som OECD's første generalsekretær, den højeste post, nogen dansker havde beklædt i udlandet. Der var fortsat muren på Venstres venstrefløj. Erik Eriksen havde også problemer med sin højrefløj. Hans gamle fjende, Knud Christensen, forlod gerne aftægtsgården og svingede høtyven til fordel for sin ultrakonservative udbryderbevægelse, De Uafhængige. Og derfor vil jeg for mit vedkommende støtte dem, fordi det jo, så vidt jeg kan se, har vist sig, at også de konservative og venstre, at disse veje tvinges ind på den mere selvstændige oppositionspolitik. Hans aftager, dyrlæge Ivar Poulsen fra Kjellerup, mere tilforladelig, men akkurat lige så højredrejet som Sorte Knud. Og det var tanker, som tiltalte med meget, fordi hans menneskesyn og hans livssyn var et ganske andet end det, jeg havde mødt for eksempel i fagbevægelsen. Mund ikke. I fagbevægelsen, især på de røde arbejdspladser, var der opbrud. Gamle formand Larsen førte sig frem som tituist i modstrid med DKP's hårde kerne af stalinister. Men mere reformivrige typer som Mogens Fogh og typografformanden Willy Brauer tog Axel Larsens parti. Axel Larsen skal have med sig ind i Folketinget folk, som kan tale arbejdernes og småkursfolks sag, som med vægt og styrke kan fremføre kravet om total afrustning af Danmark. Axel Larsen. Han skal have med sig ind i Folketinget kammerater, som vil være de fattiges værnere, som vil være de riges ris. Folk, som ikke har brug for orden og stjerner, men som har nok i de bævende læbers pris. Jeg mener, at det nye parti, det er Socialistisk Folkeforbund, eller Socialistisk Folkeparti, det burde have en chance nu, for jeg ser sådan på, at Socialdemokratiet, det er et parti, som jeg synes ikke, der går arbejdernes ærne.
Kampmann udskrev valg i november 60, nu da vi lå så lunt i det økonomiske sving. Valgjurnerne blev støvet af, lige så politikerne og medierne. Jeg synes, vi skulle have en anden regering. Nå ja, det er da rene ord for pengene. Det er Socialdemokratiet. Ja, der er ikke noget at spille om. Ja, vi er udsat for i disse tider, det er jo, at vi har en høj konjunktur. De vil have mig til at sige, hvilket parti jeg vil stemme ja, på. Ja, det var egentlig det. Ja, men så kan vi jo sige, hvad stemte du så sidste gang? Ja, der stemte jeg på Retsforbundet. Men har de senere stemme nu? Nej, det tror jeg ikke. Det skal vi have tid til i år. De kvindelige medlemmer af Folketinget har opfordret de kvindelige vælgere til at stemme på kvinder. Hvad mener de om det, fru Henriksen? Ja, rent principielt mener jeg, at hvis en kvinde er lige så dygtig som en mand, så bør man som kvinde stemme på kvinde. Ja, så jeg har altid været venstremand. Er der forskel på, hvis man stemmer på det ene eller det andet parti? Næ, ærligt talt. Idépolitisk nåede valgkampen ikke op på de store højder. Og så kom to mindre meningsfyldte faktorer til at gøre udslaget. Socialdemokratiet havde fået en ny partisekretær, den velklædte forlagsredaktør Niels Mathiasen. Han lånte fra erhvervslivets moderne markedsføring, da han lancerede det sejrige slogan "Gør gode tider bedre". Glansbilleder af den overtrykke velfærdsfamilie. Den anden faktor var et brækket ben. Det sad på Aksel Larsen. Han udnyttede reklameværdien af uheldet 117% og kørte præsentationen af SF i radio og tv som et one-man-show fra sygesengen. Statsministeren har i sin begrundelse for valgets afholdelse i dette efterår sagt, at de afgørelser, der forestår blandt andet om skattereformen, nødvendiggør, at vælgerne spørges. Tænk nu, at man spørger vælgerne. Det er imidlertid kun et halvt år siden, at Folketingsflertallet vedtog den nye militærordning med de øgede militærudgifter. Det var en sag, hvor man burde have givet folket lov til at tale med. Nå, nu ringer det. Ja, så må vi vente til næste gang. Men husk så, der er folketingsvalg i morgen, og klassen her skal bruges til valget, så I har fri hele dagen. Ja! Yeah! Valget blev en gyser. 25 mandater skiftede parti. Socialistisk Folkeparti drønede ind med 11 mandater. Den store taber blev Retsforbundet, der mistede alle sine 9 mandater. Og så manglede trekanten sit ene ben. Regeringen var faldet. Mens Aksel Larsen takkede sin gamle mor og gav kongen gode råd, handlede Viggo Kampmann. De skamslåede radikale havde mistet 3 mandater. Men statsministeren overtalte dem til at tage en tørn til. Så manglede der 1 mandat. Det fandt man hos den ene af de 2 grønlandske folkevalgte, skoledirektør Michael Gam fra Godthåb. Han blev passende nok grønlandsminister. Så kunne S og R's tokant ikke væltes. Kampmanns forhandlingsevner blev straks sat på skrabeprøver. Arbejdere og funktionærer havde ikke fået for lidt ved overenskomsterne i foråret 61. Landbruget ville ikke stå tilbage for industrien og krævede støtteordninger. Bøndernes organisationer anlagde en hård aktionslinje. Ja, da mejeriforeningen vedtog at lukke alle mejerier, så er der jo ikke noget at gøre. Så er vi nødt til at holde mælken hjemme, og som kollegaer, så er vi jo også nødt til at være solidarisk i øjeblikket, selvom det går imod mange af vores principper. Jeg tror, jeg tør sige, at det er 50 for og 50 imod. Men det er jo da heller ikke alle gourmet, der er interesseret i strejken. Forsyningerne af kød og smør til byerne var standset. Da fjernsynet så viste stærke billeder af sødmælk hældt ud på marker og i kloakker, var det helt slut med solidariteten på arbejdsmarkedet. Fabriksarbejderne krævede mælk til deres børn. Krise på Christiansborg.
Landbrugsrådets mægtige præsident, venstrebunden Anders Andersen, kunne fryde sig over, at den spildte mælks taktik gav omgående resultater. Nu glædeligvis lykkedes gennem forhandlinger at opnå enighed mellem repræsentanter for landbruget og regeringen om fremsættelse af forslag, som jeg regner med væsentligt vil bedre landbrugets økonomi. Disse forslag, der opererer med støtteforanstaltninger inden for en beløbsramme af ca. 425 millioner kroner, vil blive gennemført. Flere penge til alle grupper. En stolt statsminister råbte, det er dejligt at være socialdemokrat. På Christiansborg blev man klar over, at regeringschefen havde det knap så dejligt. Han vidste selv, at en svingende sindstemning og skyldtes, at han var maniodepressiv. Oven i dette måtte han efter 1. maj-festerne i 62 ekspresindlægges med en blodprop. Udenrigsminister Krag måtte fungere som regeringschef og modtage sommerens gæst, Israels gamle statsmand Ben Gurion. Kampmann fik ikke en ærlig chance for at omsætte sin sjældne intelligens i handling. Få måneder senere blev han atter indhentet af sygdommen. Resolut tog han sin afsked. Hvem afløseren skulle være, var der ikke alvorlig tvivl om. Jens Otto Krag. Til udenrigsminister fandt Krag sin modsætning, den udadvendte, ambitiøse Per Hækkerup. I de næste 10 år levede de to i et strindbergsk parforhold. Straks han blev forestillet på slottet, gav Hækkerup en prøve på sin slagfærdighed. Tillykke, Per Hækkerup, sagde kong Frederik og fik svaret, tak i lige måde, deres majestæt. Krag overtog et land med fart på forbrugsfronten. Hans første job blev at suge nogle af overenskomstmillionerne tilbage i statskassen. Og han opnåede et bredt politisk forlig om en omsætningsafgift på 9% i engrosledet, den lede oms. Det gav muren i de rødeste kaffeklubber, men respekt blandt kollegerne. Desværre havde lønnen fået en tendens til at vokse dobbelt så hurtigt som produktionen. Og så, midt under overenskomstforhandlingerne i januar 63, lavede Krag sit politiske svendestykke, en enorm lovbuket, de kollektive overenskomster skulle forlænges i 2 år, skatter og afgifter skulle tages ud af dyrtidsreguleringen. Der statsminister, der har været talt om helhedsløsning. Hvis nu kun nogle af disse 12-14 forslag, hvor mange der nu bliver talt om, kan vedtages i Folketinget, hvad så? Det må bero på de nærmere omstændigheder. Men det er ganske rigtigt, at det store lovkompleks, der nu lægges frem i Folketinget på mandag, er at opfatte som en helhed, der tilstræber en... Det var noget helt nyt, men organisationerne tog sig betalt. Indførelse af tillægspensionen ATP, højere sygepenge og pensioner, pris- og avancestop, kontrol med huslejen. Krav krævede et samlet flertal, ellers... Så er helheden brudt, og så vil de mål, regeringen sigter med den lovgivning, ikke være opnået. Hvad så, der har været nævnt spørgsmålet om valg? For lovforslaget stemte 90, imod stemte 87, en svarede stemmer ikke, og en var fraværende. Den var hjemme. Regeringen havde fået et pusterum. Hip hurra for muld og grøde, der er guld i Danmarks jord. Man behøver hverken pløje eller bøde. Lad det ligge, for det ligger selv og gror. Lige til bygge spekulanten, og pludselig er man millionær. Det bliver folk, der mangler hus og hjem, sgu glad for. Synes de også, der er noget at råre for? Jo, det handlede om danskernes kæreste ejendom, fast ejendom. Undertegnede medlemmer af Folketinget fremsatte her ved begæring om, at der i henhold til grundlovens paragraf 42 stykke 1 afholdes folkeafstemning om nedenævnte... Folkeafstemning. For første gang siden den nye grundlovs indførelse brugte oppositionen dette våben. 60 folketingsmedlemmer kunne forlange, at folket skulle spørges.
Og Folketinget havde netop vedtaget en omfattende jordlovgivning i forventning om Danmarks snarlige indtræden i EF. Christiansborg den 31. maj 1963. Skrivelsen er undertegnet af samtlige 71 medlemmer af Venstres og det konservative Folkepartis folketingsgrupper. Aktionens promotor var de konservatives fineste naturbegavelse siden Christmas Møller, Poul Møller. Ved de lovforslag, regeringen forelagde i januar måned, der gik man meget vidt med hensyn til at give staten ret til at købe jord, hver gang den blev handlet imellem private. Staten fik en forkøbsret. Man pålagde borgerne bopælspligt på den ejendom, de ville købe. Man skærpede naturfredningsloven således, at man kunne få forbud mod overhovedet at bebygge sit jord, uden at man kunne få erstatning herfor. Ganske vist er vi ikke kommet ind i fællesmarkedet, og chancerne for, at vi kommer ind i fællesmarkedet, de er heldigvis meget ringe. Men jeg ved jo, at der er mange, der alligevel længes efter fællesmarkedet, åbenbart fordi de ikke ved, hvad for noget slemt noget det er. Og hvis det skulle lykkes dem at føre os ind i fællesmarkedet, så kan vi ikke undvære disse love, hvis vi vil sikre, at dansk jord forbliver på danske hænder. Kampagnen blev sjældent følelsesladet med en hissig plakatkrig. Især dette konservative kunstværk gik hjem. Den væmmelige, mørke statshånd, der snupper den lille mands parcelhus med tv-antenne og det hele. Erik Eriksen var nok bedst til at lodde folkedybet, da han sagde, hvis de er i tvivl, så stem nej. Og det gjorde 43% mod kun 28% ja-sigere i juni 63. Jordlovene faldt tungt som en sæk jord. Kabinettet virkede ret nedtrykt. Alligevel blev Kraus første regering hans lykkeligste. Ved septembervalget 64 tog vælgerne flertallet fra Socialdemokratiet og de Radikale uden at bane vej for Venstre og de Konservative. Landet måtte nøjes med en ren socialdemokratisk mindretalsregering med et par nye ministerhoveder, undervisningsminister K.B. Andersen og kulturminister Hans Sølhøj, udlånt fra Danmarks Radio. Forholdet mellem borger og stat var stadig mere anstrengt, skønt velfærdsstaten brølede frem. At Danmark kun er et lille land, der flyder rundt på det dybe vand, det ved enhver, der har fået forstand, og det har vi her i landet. Hopla, hvor vi har det godt, hopla, hvor vi har det godt, hopla, hvor vi har det godt, vi har jo helhedsløsning. Hopla, hvor vi har det godt, hopla, hvor vi har det godt. Læg mærke til ham. Kant Jur, Niels Vesterby. Valgt af Venstre, nu løsgænger, den ene hovedperson i årets afhopperaffære. Vesterby og Børge Didriksen var mere sociale end liberale. Det lykkedes rænkesmedmester Krag at lokke disse aktivister over til sig og sikre flertal for regeringens tornefulde afgiftsbuket. Det, der vel nu har fået bægeret til at flyde over, det er dette, at vi i dag i pressen kunne læse, at man fra de to herres side har indledet forhandlinger med Socialdemokratiet om optagelse i den socialdemokratiske regering. De taburetter blev der nu ikke noget af. Men udbryderne var færdige i Venstre og udnyttede den ideologiske opstandelse til at starte en ny liberal bevægelse. Samfundsbevidste højskolefolk og gamle Thorkild Christensen støtter fandt i partiet Liberalt Centrum et noget vakkelvårent ståsted mellem Venstre og de Radikale. Gejsten holdt kun en enkelt valgperiode. Forhenværende statsminister Erik Eriksen nedlægger sit hverv som formand for Venstres folketingsgruppe. Meddelelsen herom vil han give officielt, formentlig på mandag, i gruppen i Folketinget. Erik Eriksen går sandsynligvis også som formand for partiet Venstre, men det formodes, at han vil fortsætte i denne post indtil landsmødet i september. Mat efter uroen i sit parti havde den gamle, stadig mere højrevendte venstreleder forsøgt et sidste skaktræk, en egentlig sammenslutning af V og K. Tanken var dødfødt.
Og så lod høvdingen sig falde og overlod magten til den fromme seminarierektor Poul Hartling. Uden at spørge den konservative partiejer Poul Sørensen, rakte Hartling hånden ud til de radikale og opfordrede her Socialdemokratiets klassiske støtteparti til at indgå forhandlinger om et arbejdsgrundlag for en liberal regering. For første gang så man konturerne af et VKR-alternativ til Socialdemokraterne, der da havde hersket i 12 år i træk. Mange har ligesom set, at det går den gale vej. For det andet er det jo så klart, at de politiske indgreb, som skal prøve på at rette den ligevægt op, at de nytter kun, hvis man har tro på, at de nytter. Der må ligesom være en tillid i befolkningen. Det er min opfattelse, at den nuværende regering ikke magter at skabe den tillid. Nogen som jeg, år ud, år ind, kører gennem byens gader, ding, ding, og betragter dens pulveriserende liv, så får man et klarsyn, som sætter en i stand til at indse, at hele Bolivien er af helvede til. Hørt. Alle folk klager over, at de ikke kan få pengene til at slå til. Hvordan løses dette specifikke problem? Ganske enkelt, mine herrer, ganske enkelt. Det står i min nye programerklæring, side 2, linje 8. Dang, dang! Op med lønningerne, ned med priserne, bort med skatterne. Så skal du se pristalsfamilien komme på skovtur. Vil du med, kammerat? Ja, giv mig bare en opstilling til paradis. Ja, ikke sandt? Og for de penge, der spares ved, at man afskaffer skattevæsenet, kan man tredoble folkepensionen og indføre den allerede ved 14-årsalderen. Pengene skal udbetales én gang om måneden, og der skal være præmie til alle dem, der bruger den først. Kan du høre kasseapparaterne snurre? Ding, ding. Ja, og hvis du yderligere laver den bundne opsparing om til tvunget mere forbrug, så kan jeg godt høre klokkerne ringe. Hvor får du alle de forjættende idéer fra? De er håndfanget på linje Buu, du gamle. Vi er nået til takskansen. Vi må have nye klippekort over hele linjen. Vi må stille regeringen et mistillidsværkom. Nye mænd må lægge sig i tærten. En af dem står her. Sidder den anden ikke der? Jo, jeg kunne sgu godt have lyst til det. Men tror du, det går at dirigere et kammersystemet fra en tosengstue? Og hvilken tabret har du tiltænkt mig? Et øjeblik. Stangen er hoppet af. Så er der strøm igen. Du tager boligministeriet. Du skal bare sætte huslejen op til det tredobbelte. Så bliver alle folk nødt til at flytte. Det giver masser af ledige lejligheder. Så er boligproblemet løst. Kan jeg regne med dig, kammerat? Nej, jeg tør ikke, du. Du må ikke glemme, at vi bliver nødt til at udskrive valg. Og så er jeg bange for, at overlægen vælger at beholde os herinde. Sikke noget sludder. Han er mægtig med på det hele. Han har lovet at blive fiskeriminister. Dang, dang! På ungdommens politiske hitliste var der ingen danske navne. Her var topscorende folk som Cubas Fidel Castro eller hans hovedfjende John F. Kennedy. And therefore, as a free man, I take pride in the words Ich bin ein Berliner. I oktober 62 kom supermagterne i kollisionskurs, fordi Khrusjtjevs Sovjet forsynede Cuba med atomraketter. I en offensiv tv-tale reagerede Kennedy mod denne trussel kun 80 sømil fra Florida. Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island. The purpose of these bases can be none other than to provide a nuclear strike capability against the Western Hemisphere. Den amerikanske præsident iværksatte en blokade mod Cuba for at få Sovjet til, som han sagde, at opgive forsøget på at dominere verden. Verden frygtede en tredje verdenskrig, men uden grund. Den storpolitiske intriges lykkelige løsning døljede sig i danske farvande. Som et led i NATO's overvågning havde den danske efterretningschef Oberst Lunding forsynet nogle danske fiskekuttere med geigertællere. Nogle timer før Kennedys brandtale observerede Lundings folk, at et russisk fartøj med atomraketter på dækket netop var vendt om i Skagerrak og havde sat kursen hjemad. Dette blev omgående meddelt Washington. Og Kennedy vidste, at Khrusjtjev havde kapituleret, og han uden risiko kunne spille med musklerne. 13 måneder senere lød skuddene i Dallas.
Just heard a call on the radio for all units along Industrial to pick up the motorcade. Something has happened here. We understand there has been a shooting. The presidential car coming up now. We know it's the presidential car. You can see Mrs. Kennedy's pink suit. There's a Secret Service man, spread eagle, over the top of the car. We can't see who has been hit, if anybody's been hit, but apparently something is wrong here. Something is terribly wrong. Pressens radioavis. Vi har en ekstra udsendelse. Præsident Kennedy er i aften død efter et attentat i Texas. Præsidenten var sammen med sin hustru, Texas guvernør John Connally og andre på vej i Dallas i Texas i en bilkortege, da der fra et sted i nærheden af et vejsving blev affyret 3 skud. Kennedy blev den sidste amerikaner dansk ungdom kunne betragte som en leder. Efter Cuba havde Vesten lagt hans modspiller Nikita Khrusjtjev på is. Men i juni 64 var isen smeltet så meget, at han under enorm international opmærksomhed kom på officielt besøg i Danmark med sin udenrigsminister Gromyko. Jeg vil ikke tage, at vi byder ministerpræsidenten en lille drink. Det er min plads her. Du må have bilen. Og nu er plads. Prøv at se, hvordan det sidder. Den er farlig. Den er meget farlig. Og passe i mest det. En lille mand, der på sin flabede façon forsøgte at give kommunismen et menneskeligt ansigt. Hans hemmelige våben var konen Nina Petrovna, en rigtig babushka, der foretrak fruestørrelser på modeopvisning hos Anva og bevarede værdigheden som gudmor på B&V. Jo, можно. Så vi også ville sætte pris på, at ministerpræsidenten ville modtage en erindring om denne dag. Hans ærende var udbredelsen af hans sameksistentielle linje, men hans lidenskab var landbruget. Og den blev tilfredsstillet på en lang solskinsdag på Fyn, først hos landbrugsminister Karl Skøtte i Salinge. Er det dansk fabrikat? Ja, det er dansk fabrikat. I det hele taget, vi eksporterer en del landbrugsmaskiner. Men vi importerer til gengæld også, vi importerer de fleste traktorer. Videre til oppositionslederen Erik Eriksen i Ringe. Venstrebunden gav gæsten en af sine knortekæppe, så han havde noget at støtte sig til på markvandringen. Minderne vældede op i ukraineren. Hele sommeren gik jeg og vogtede kvæg. Jeg havde 110 kalder at passe. Senere kom jeg til at vogte får. Jeg fik der 3 rubler for hele tiden indtil min sommer. Ja, den er stadig vildt. Lille Rako. Hvor skulle de det? De ved, at kommunisterne er køernes gode venner. Tilbage var kun de sædvanlige elskværdigheder om venskab og samvirke til glæde for glemmebogen. Men mellem Kruse og Krav skulle det gå anderledes. Jeg vil gerne приглашать, чтобы вы побывали. У нас очень красивые места летом в Крыму, на Кавказе, и вы бы посмотрели, а нас Запад говорит, что это страна рабов коммунизма. Я бы очень хотел посмотрел, чтобы вы посмотрели, как живут рабы коммунизма в своем социалистическом рабстве. Ja, det forstår jeg da udmærket. Det er jo en naturlig gengældelse, fordi de nu har set, hvorledes det stakkels udbyttede danske folk henslæber sin usle tilværelse. Det er lige et svar på det, som vi сейчас видели, вы видели, как датские рабы капитализма живут и мучаются здесь у нас. Ведь то, что сейчас Запад живет, ее строй – это, так сказать, дань прошлого. И она, так сказать, движется вперед, и в этом движении она все время чувствует тормоза капитализма. А мы, страна Советов, освободились от этих тормозов и движемся с космической скоростью вперед к
великому коммунистическому будущему. Я уверен в том, что это правильно, что Данмарк – капиталистическое land. Уверен в том, что правильно будет называть Данию капиталистической страной. Это очень суммарный и очень догматический synsmåde. Это очень общая и очень догматическая точка зрения. Данмарк – это folkestyret land. Дания – это страна, которая управляется народом. Danmark er et land, hvor det enkelte menneske får sin fulde mulighed for selvudfoldelse og indflydelse. Дания – страна, которой каждый отдельный человек получает возможность развить свои способности, раскрыть себя. Vi ønsker slet ikke at gøre vores samfundsmæssige resultater op bare i kroner, øre og produktionsomfang. Мы не хотим так, чтобы наши результаты были выражались только в кронах, эре и в общей сумме производства. Den frihed og livsudfoldelse, den enkelte borger har mulighed for. Свобода и жизнь, которую может себе создать каждый гражданин, это тоже имеет существенное значение. Здесь существует класс капиталистов, который владеет средствами производства, банками и всем тем, чем владеют капиталисты. И есть рабочие, которые ничем не владеют, кроме того, что они имеют свои рабочие руки и работают, получают за это заработную плату. Это и есть система капитализма, и эта система, она, на этой системе и существует отношение между людьми в вашей стране. Я думаю, что их анализы бюджет. Undskyld, jeg siger det, på en forældet ideologi. Но ваш анализ, извините меня, что я это говорю, мне кажется, что он строится на устаревшей идеологии. Danmark er et lige så moderne land som Sovjetunionen. Дания такая же современная развитая страна, как и Советский Союз. Vi socialdemokrater har mindst samme andel i fremskridtet og fremtiden som de har. Mere skulle det vise sig. For det blev Khrusjtjevs sidste rejse som magthaver. 4 måneder senere havde Leonid Brezhnev og hans kammerater gjort ham til ufrivillig folkepensionist. Krav derimod kunne fortsætte som kølig samordner af velfærdsviljen. Præmiespørgsmålet på arbejdsmarkedet var mere i løn eller kortere arbejdstid. Der er nok dem, der ville foretrække en kortere arbejdstid, men jeg tror, at flertallet de vil have en højere løn. Og jeg vil foretrække en kortere arbejdstid. Som husmor, der vil jeg jo altså foretrække kortere arbejdstid. Kortere arbejdstid. Det tror jeg absolut for. Det er dejligt at have noget mere fritid. Jeg mener altså, at fritiden, den skal man have. Jeg synes da, det må være herligt at fri om lørdagen. Særligt for os husmødre. Jeg vil gerne have kortere arbejdstid. Og jeg vil ikke have noget imod at få en lidt mindre løn. Hvis jeg skulle vælge mellem kortere arbejdstid og højere løn. Ja, jeg vil både have kortere arbejdstid og højere løn. Hip hurra for vores fritid. Vi får mere år for år. Tænk i gamle dage, hvor folk har gået og slidt i. Og alligevel er det nu som om, at tiden ikke forslår. Sikke ja og sikke tempo. Alle har så pisse travlt. Det bliver værre jo mere fritid, end man skaffer. Synes de også, der er noget at hurra for. Tja, politikerne og organisationerne helgarderede og gav lønmodtagerne fri om lørdagen og hævede fra 1950.